Jeg er dommer i Højesteret og har været der siden 2019. Og så har jeg en fortid i blandt andet Justitsministeriet som ombudsmand, som rigsadvokat og har også lavet meget internationalt arbejde i juraens verden. Jeg har jo aldrig været i forskningsverdenen. Jeg har aldrig været universitetsansat. Jeg har altid betragtet mig selv som en fortravlet praktiker. Men jeg har beskæftiget mig med mange af de spørgsmål, som forskningsverdenen også beskæftiger sig med. Og jeg har forsøgt i artikelsammenhæng, bogsammenhæng, foredragssammenhæng osv. at sætte mange af de spørgsmål, som universitetet beskæftiger sig med, i et praktisk og håndgribeligt perspektiv. Juraen er for mig spændende, fordi den er intellektuelt spændende, og jeg synes også, at den er spændende som almindelig borger i samfundet. Juraen regulerer jo i sidste ende vores samfund, relationen mellem borgere, relationen mellem borgere og myndigheder, relationen mellem myndigheder. Alt i samfundet ender i en vis forstand i juraen. Det betyder meget for mig at blive æresdoktor på universitetet. Jeg har aldrig nogensinde set det komme, kan jeg sige, uden at rødme. Men i og med, at jeg har den største respekt for Aarhus Universitet, og universitetet har ment, at jeg skulle gøres til æresdoktor, så kan jeg vel bruge det til at sige, at så er det ikke gået helt galt for mig her i tilværelsen. Jørgen Steen Sørensen har haft en usædvanlig flot karriere og varetaget en række forskellige, men alle sammen overordnet centrale positioner i dansk retsvæsen. Det er nok så imponerende, at han samtidig med sit travle virke som dommer eller embedsmand, også har et omfattende videnskabeligt forfatterskab bag sig, og det er på et meget højt internationalt niveau. Og det er derfor meget betimeligt, at han i dag bliver æresdoktor på Aarhus Universitet, også selvom han er kandidat fra Københavns Universitet. Jeg har fornøjelsen af at kende Jørgen Steen Sørensen i mere end 30 år, og vores samarbejdsrelationer spænder bredt, fra administrative spørgsmål til retsvidenskabelige spørgsmål. Særligt vil jeg fremhæve, at Jørgen Steen Sørensen har bragt en række væsentlige og aktuelle spørgsmål fra det praktiske retsliv ind i undervisningen, ind i forskningen, blandt andet om forholdet til international ret, herunder domstolens rolle i den forbindelse, og om digitaliseringen af den offentlige forvaltning.